igennem. Det skal også være som jeg, man kan brække. Nu. Du skal have med. Nu. Mere. Bund. To fingre i halsen. Ja, du brækker dig ikke. Hold nu op med det der. Ja. Kom nu, giv ham noget mere mjød. Han har mere mjød. Skal du have noget mælk? Mere mjød. Mælk! Ja, mælk! Vi har 2 Giv liter mig mælk. mælk! Giv mig mælk! Reine, giv mig mælk! Mere mælk! Og jeg er ved at brække mig selv nu. Ej, det stinker. Brækker han sig, eller hvad? Ja, for lad spark ham i munden, når han har en fisk. Giv ham noget mere. Han har mere. Mere! Giv Mads noget! Giv Mads noget mælk! Mads har ikke fået mælk! Mads! Jeg skal have mælk. Giv Mads noget mælk. Du kan mærke, at du gjorde ham mælk. Ja, du kan ikke komme ud i lov, fede stråler, det der. Puha, det stinker. Ja, Christian, du skal brække dig herovre. Hvad helvede skal I? Ej. Det var fedt tæt på at knække mig. Jeg misser i bukser. Jeg lever pisse i bukserne. Er du ved at pisse i bukserne? Jeg lever pisse i bukserne. Jeg griner.